Hallo, fuld? Nej, slet ikke. Og pengene? Hvor er pengene, om jeg må spørge? De tog gas på ham. Dem har I vel drukket, og? Bare hold da op. 10 millioner. Altså, Benny, nu kan det snart være nok. Det er hver eneste gang, du er med, så. Nej, altså, ærligt talt. Yvonne, det vil jeg også nok sige. Egon, fortæl så Yvonne, hvordan det gik til, og hvordan vi frelste dig. Yvonne, er du der? Står du der, Yvonne, og ser så frafuld ud, din dejlige kælling? Egon? Så? Egon? Så hvad er nu det for noget? Du er min Marilyn, min Mae West, min Marlene, min Sofia, min Carla. Jamen gud, nej, Egon, hvad er det med dig? Du må ikke. Du er helt til at spise, du er den største, den skønneste. Så højt, hvad vil naboerne? Den dejligste, den mest struttende, den mest. Yvonne, jeg kommer! Jeg bespringer dig! Ja! Hold da op, han er ude på det. Ja, ja. Hvad gør vi? Ved du hvad, jeg skal gøre, det er sgu da din kone. Åh, nej, Egon. Egon. Kan I gå ind og samle Egon op? Han er ikke godt, at han ligger på gulvet.